Early morning! Og hvad siger kaptajnen? Jeg ser ikke frisk ud, men jeg er frisk. Så er det altså tidlig morgen herude på Atlanten, og Deichmann, han kan slet ikke holde den her. Så kom da! Kom så, for satan! Ja, nu er fiskefiléer til julefrokosten. Natur, tror jeg. Nej! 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 Den er eddermame stor, den der. Wow! Man! Fuck! Shit! Jeg ryster helt, mand! Se! Det er 1. december! Ooh, baby, baby, it's a wild world. Så bliver der lavet sushi. Og der rulles. Så er der transfer og overlevering her mellem Fendusia og Vanderland. Det er modtaget. Det er en fest herude på midt af land på halvvejsdagen. Det er fantastisk. Så skal vi lade være med at miste den der spand der. Man gør lige sådan her. En gang rundt om året. Ja, lige præcis. Nej, nej, nej! Nej! Det pisser ned. Men vi hygger. Jo! Hvad laver du? Jeg er lige i gang med at filetere en mahi-mahi. Fint. Jamen, hvad skal vi lave ud af den så? Jamen vi tænker at skære den i bitte små stykker, og så marinere den i noget soja, lime, chili. Og så lige give det sådan en på panden. Skål. God jul. Sådan lige nu gemmer vi resten til næste søndag, ikke? Ja, så sidder vi lige og får et lille slag kort her. Gør vi. Nogle på vores nye bum. Agurk. Agurk. Den er blevet så fin. Lidt slatten. Det er ligesom os. Det er lidt ligesom os efterhånden. Efter 19 dage til søs. Ingenting der mener. Nå. Skipper. Tak for det. Tak for kampen. Tak for kampen. Ja! Fantastisk. Lækker. Ja. Klar, 3, 2, 1. Ej, mand. Hold nu kæft, mand.